Hvis du kunne sende en direkte besked til et barn i Gaza, hvad ville du så sige? Jeg vil ønske, at jeg kunne sige, at vi hjælper jer lige om lidt. Men det kan jeg ikke. Så vil jeg sige undskyld. Og bede om tilgivelse på vegne af menneskeheden. Undskyld, at vi ikke gør mere, end vi gør nu. Hvis jeg kunne sige noget til et barn i Gaza, så ville det nok være, at vedkommende ikke må miste håbet. Fordi jeg tror, man kan tage alt fra mennesket, men det eneste, man ikke kan tage, det er ens håb. Hvis jeg stod over for et barn i Gaza, så ville jeg sige til det her barn, at det barn, det er så elsket. Så ufattelig elsket. Jeg vil sige til den her lille pige eller dreng, at jeg elsker dig så ufattelig højt. Og at du har ret til et værdigt liv. Du har ret til at leve. Du har ret til at lege. Du har ret til at gå i skole. Du har ret til at grine. Du har ret til at smile. Du har ret til at være et barn. Og det vil jeg kæmpe for fra nu af, og indtil jeg ikke er her mere.